Vi skal nu en tur til Strøby Ladeplads på Stevns, hvor vi skal hilse på Lars Hemming. I 2017 der kunne Lars Hemming fejre 50 års jubilæum som musiker, og det blev fejret med singlen Pigerne fra Samsø. Lars Hemming har stadigvæk mere end frisk og optræder ved store og små private og offentlige arrangementer. Repertoiret det spænder vidt for evergreens, 60'er, 70'er og 80'er musik, pop og dansk top og country. Så tror jeg vist også, vi har været hele vejen rundt der. Mine damer og herrer, skal vi ikke bare sige velkommen til Lars Hemming. Lille kammerat, jeg må afsted. Du, min dreng, kan ikke følge med. Lov mig være Gud, hvad så der sker. Selvom far kan ikke se dig mere. Nu bliver livet hårdt og ondt for mig. Gid det onde aldrig rammer dig. Min dreng, jeg vil ønske for dig, du bliver bedre end jeg. Jeg ville så meget, men nåede så lidt. Men du, kammerat, du skal drive det vidt. Min dreng, jeg må skilles fra dig. Vi skal ikke mere samme vej. Det kan ske, at en dag du en ny pappa har. Glem dog aldrig din far, kammerat. Fra den dag du kom i verden ind, har du været solen i mit sind. Det er altid dig jeg tænker på. Jeg har drømt om alt det du skal nå. Hvad jeg ønsker her på denne jord er, at du må blive sådan, jeg tror. Min dreng, jeg vil ønske for dig, at du bliver bedre end jeg. Jeg vil, du skal synge og danse og le, om også jeg selv ikke får det at se. Dreng, du skal vokse dig stor, til glæde og gavn for din mor. Glem mig ej, lille søn, bed for mig, lille søn. Tag mig med i din bøn, kammerat. Tusind tak. Tusind tak skal I have alle sammen. Tak. Nu skal vi have fat i en kunstner, som altid har haft musik i livet.
Vi skal hilse på Jan Jørgensen. Jans mor, hun spillede og havde rigtig godt gehør, og Jans farfar tog ud og spillede til diverse fester rundt omkring. Så faldt der også en lille smule musik af til ham der, Jan der. Som Jan her sagde, hans første spillejob, tror jeg, det var i 1967. Så det er efterhånden en erfaren herre, vi skal have fat i. Mine damer og herrer, lad os byde velkommen til Jan Jørgensen. Farvel. Tid alt helt fra morgen til kvæld. Tid alle de dage du får. Så lad være at slå tiden ihjel. De sagde så tit, bare vent og se. Din tid skal nok komme til det og det. Derfor kunne jeg ikke altid forstå, når de senere sagde, hvad venter du på? Tiden mellem goddag og farvel. Tid alt helt fra morgen til kveld. Tid alle de dage du får. Så lad være at slå tiden ihjel. Man siger, tiden den læger alle sår. Igen er der noget jeg ikke forstår. Derfor vil jeg tillade mig at spørge. Hvorfor ser min navle ud, som den gør? Tiden mellem goddag og farvel. Tid alt helt fra morgen til kveld. Tid alle de dage, du får. Så lad være at slå tiden ihjel. Yeah, yeah. Farvel. Tid alt helt fra morgen til kveld. Tid alle de dage du får. Så lad være at slå tiden ihjel. Man siger tiden kommer og går. Igen er der noget jeg ikke forstår. Hvis tiden kun kommer før eller siden, hvordan kan den tage været her hele tiden? Mellem goddag og farvel. Tid alt helt fra morgen til kveld. Tid alle de dage du får. Så lad være at slå tiden ihjel. Tid mellem goddag og farvel. Tid alt helt fra morgen til kveld. Til alle de dage du får. Så lad være at slå tiden ihjel. Så tager vi en tur til det sønderjyske. Vi tager en tur til Bylderup Borg, der ligger nede ved den dansk-tyske grænse. Der skal vi ned og hilse på Chris Hart. Chris har været endnu en gang i studiet og har indspillet en masse skøn musik, og det har jeg gjort i samarbejde med duoen Jazz. De har både lavet tekst og musik til de fleste af de numre, som Chris har på sin nye CD. Mine damer og herrer, skal vi ikke bare give en stor hånd til Chris Hart? Thank you.
Tusind tak skal I have. Tak for nu. Venner for livet. Tak. Nu skal vi have fat i en rigtig humørbombe, nemlig Maj-Britt Post. Maj-Britt har været post i 28 år og startede for 11 år siden med at synge og udgav sin første soloalbum, der hed Perler fra Posten. Siden er det kun gået fremad for Maj-Britt, og hun har sunget en masse sange og heldiget karrieren som sangerinde, så hun har stoppet med at være postbud. I slutningen af 2017, der udgav Maj-Britt singlen For evigt ung, som hun topper på alle danstoplisterne med rundt omkring i Danmark. Mine damer og herrer, skal vi ikke give en ordentlig hånd til Maj-Britt Post? Atten, 24 og 0. Radioavisen. Den i mange år eftersøgte Claus Jørgen er ved ihærdigt eftersøgningsarbejde fundet på en gård ved Hobro. En kvinde har holdt ham indespærret i et brændeskur i 15 år. Efter omstændighederne var han ved godt mod, og hans humør havde ikke taget skade. Det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Hende tøsen, der fik ham i gyngen, og i tv har klaget sin nød. Hun kan godt holde op med sin syngen, for Claus Jørgen er slet ikke død. Nej, han bor på en gård lige udenfor Hobro. Jeg kan godt sige, at mig er han tro. For det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Han tog ikke afsted til Amerika for at handle med lever hos dig. Vores postbud og mælkemand med flere kan sværre på, nu er jeg hans hos dig. Hun kan vrele på skærmen og mælke sin ko, men han bliver her, for han er vores i Hobro. For det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Hendes møbler er ikke kommet noget til. I min skabslue har de fået en plads. Vi har penge, bøger og bil. Ja, vi har råd til. Der var krummer i hendes madras. Men en nøgle til døren skal han ikke få. Det har jeg skrevet på døren udenpå. For det er mig, der har ordnet Claus Jørgen. Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Men der går rygter i byen, at Claus Jørgen har gået tur med Katrine den gås. For hvem delen har pille ved låsen? Nu skal jeg skaffe en kirkefri lås. For Claus Jørgen skal ikke dirke dørlåse, nej. Skal han dirke, så kan han dirke med mig. For det er mig, der har ordnet Claus Jørgen.
Jeg har skjult ham på gården hos mig. Og jeg sidder i vinduet og vogter, for han ikke skal rende sin vej. Ja, for han ikke skal rende sin vej. Det er kvej. Vi skal nu byde velkommen til en rigtig spillemand, der næsten har spillet hele sit liv. Han startede som 5-årig, hvor han fik en mundharmonika i fødselsdagsgave. Siden er han gået slag i slag med musikken, og han har spillet med i flere forskellige orkestre. I dag spiller han lige fra alt fra familiefester til store festivaler. Vi taler simpelthen om Simon von Connery, og i dag er vi heldige at have fundet vej her til Våbensted på Danstopscenen. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Simon von Connery. Når det bliver forår, er der hygge i haven. Det høje græs nu fra man slår og får lidt farve på maven. Siden kommer svigermor med hakkejern og spade, med en mega stor kage og lidt varm chokolade. Og så starter festen med kortspil og sang. Bæreklang latter og dansen er den lang. Næste dag vi rydder op i garagen og skuret. Humøret er i top. Vi renser fugleburet. Siden kommer svigermor med hakkejern og spade, med mega stor kage og lidt varm chokolade. Og så starter festen med kortspil og sang. Bæreklang latter og dansen er den lang. Så starter festen med kortspil og sang. Bæreklang latter og dansen er den lang. Nu kommer vores nabo med vin og trekolde. Med sig har han Jens Laksko samt Anna og Olle. Siden kommer svigermor med hakkejern og spade, med en mega stor kage og lidt varm chokolade. Og så starter festen med kortspil og sang. Bæreklang latter og dansen er den lang. Så skal vi en tur til Sten Lille, hvor vi skal hilse på Jan Jørgensen. I 1970 og nogle år frem, der spillede Jan med i hans søsters orkester, der hed Jette, og Tweedledance. De spillede meget for vores dengang lokale booker, der hed OM Music, som lå nede i Nykøbing Falster. Og mange af jobbene var her på både Lolland og Falster, og måske nogle af vores gæster i aften kan huske det orkester. Jan er ikke helt sikker på, om han har været her før, men han mener, han har været på landsbyen her i Våbensted. Mine damer og herrer, nu er her i hvert fald Jan Jørgensen. Du er det, der skulle til. Du kunne blive til det, du gerne vil. Jeg tænker tilbage gamle dage, på det du sagde. Vi lå i det bølgende korn. Kommer der nogen
promenade, blidt i en kind, fantasien viskede, luk mig nu ind. Jeg tænker tilbage på gamle dage, på de drømme du havde. Fik du det du ville, børn og en villa? Husker du din fantasi? Ellers må du gerne komme en tur her forbi. Du havde det der skulle til for at blive til det du gerne vil. Jeg tænker tilbage på gamle dage, på det du sagde. Tænker tilbage på gamle dage, på det du sagde. Tænker tilbage. Tænker tilbage. Tænker tilbage. Ej, hvor er I søde. Fantastisk. Tak skal I have. Nu skal vi have fat i en rigtig humørbombe, nemlig Maj-Britt Post. Maj-Britt har været post i 28 år og startede for 11 år siden med at synge og udgav sin første soloalbum, der hed Perler fra Posten. Siden er det kun gået fremad fra Maj-Britt, og hun har sunget en masse sange og heldiget karrieren som sangerinde, så hun har stoppet med at være postbud. I slutningen af 2017, der udgav Maj-Britt singlen For evigt ung, som hun topper på alle danstoplisterne med rundt omkring i Danmark. Mine damer og herrer, skal vi ikke give en ordentlig hånd til Maj-Britt Post? Så skal vi have sangen, der hedder Friske bier. Vil du med en tur på landet? Jeg henter dig, for jeg er kører klar. Vi skal have lidt sjov, en pigetur til vandet, væk fra drengene og mor og far. Nina siger, jeg er klar om 2 minutter. Jeg er med på den og kommer som jeg er. 2 sekunder, så er vi dem, der smutter. Jeg er klar til sol og sand og bare tæer. Friske bier i overhalingsbanen, friske bier ud af motorvejen, friske bier, intet kan stoppe dem nu. Da de står på tanken ved en stander, spørger Nina, hvor sover vi i nat? Anne synes, de skal se, hvor de nu lander.
piger. Friske piger. Er du dansk topkunstner, har udgivet en CD, så skal du være hjertelig velkommen til at optræde på Dansk Topscenen. Send mail til tvsjælland@gmail.com eller sms 40 50 30 50. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.